Fakta Tyskland har de dagligvarer, du allerede kender, og alt det, du normalt henter over grænsen. Fakta Tysklands blandt selv slik. Kun 3,99 per 100 gram. Er du til quiz, nostalgi og røverhistorie, så har du klikket ind på det helt rigtige program. Det lyseblå hjørne er tilbage, og i dag har jeg besøg af Mark Petersen. Velkommen til. Ja, tak skal du have. Det er som altid et program, hvor du kommer til at lære sønderjyskspillerne lidt bedre at kende, og ikke mindst den del af programmet, som, hvor I fans I stiller spørgsmål ind, det kommer vi til senere. Yep. Det er et hjørne, hvor vi skal hygge os lidt, så kaffe på kanden, var det noget? Nej tak, det har jeg ikke lært nu. Vand? Nej. Du siger ikke, du har en fuglsangpilsner? Jo, det vil jeg rigtig gerne. Hør du det? Ja. Det vil jeg rigtig gerne. Lige to øje væk, så. Ja, tak. Det har vi da altid lige der. Tak skal du have. Værsgo. Tak. Okay. Ja, et lille stykke. Det skal vi lige have så. Det er Michael Meyhoff. Ungdoms. Lille stykke. Tag du bare med fingeren. Tak for ungdoms. Det. Det er satme godt, det her. Ungdomsudviklingstræner, som har givet en kage. Han er lige af fødselsdag. Hvor gammel blev han? 34. Nej. 35? Nej. 33? Nej. 36? Nej. 32? Nej. Hvor gammel blev han så? 29. Er det rigtigt? Det tror jeg. En kæmpe undskyld her bare så. Men det kan du lige prøve at tjekke på, når du engang er færdig her. Og der sidder jeg lige og bliver lidt flov. Så det kunne være, at der lige er en personlig kage til Michael som undskyldning der. Ja. Men tak for kage. Det var godt. Jeg troede, han var sådan start 30 eller sådan noget. Ja. Det var bare fordi, han virker så moden og så fornuftig at snakke med. Ja, det er ikke fordi, han er så gammel ud. Nej. Nej. Det er ikke Michael Meyhoff, vi skal snakke om i dag. Det er Mark Petersen. Ja. Men vi starter som altid med tre elendige påstande fra min hånd. Det, der hedder den dårlige aflevering. Oh, no way. Oh my god! Ja, Mark, vi kaster os direkte ud i det. Tre påstande, jeg har lavet her på her i laboratoriet. Ja, tak. Første påstand. Det kan godt være hårdt med tre børn derhjemme. Men du kan alligevel godt finde plads til at tage Steffen Gartenmann med hjem som en slags plejesøn. Ja. Jeg tager ham ikke med hjem, men jeg passer og plejer ham nede al den tid, vi er. Det er faktisk rigtigt. Er det en plejesøn, eller er det som en lillebror? Eller hvor, Altså, nogen siger lillebror, jeg ser mere som en søn. Altså, jeg passer rigtig godt på ham. Ja, det gør jeg. Ja. Og det ved han også godt, så han sætter ikke så meget pris på det, men det kommer han til senere i livet. Mener faktisk, at jeg havde ham inde, sagde han ikke noget pænt om dig. Det ved jeg ikke, Elsko. Det må vi lige hjem og kigge. Jeg mener faktisk, at der kom roser i retning af dig. Ja, men jeg har også kun roser til ham. Ja. Det er en god dreng. Det er dejligt at høre. Ja. Påstand nummer to. Du er ikke den store danser, men når det kommer til tons, så vil både Britt Bendixen og Jens Werner give dig et tital. Ja, det vil jeg. Det er stensikkert. Men altså, spørger du min kone, så danser jeg ganske udmærket. Og jeg tror du også, du er med på harmonien, da mig og min kone stod som det eneste på dansegulvet. Tror du ikke det? Jo, og der tonsede du ikke. Nej, men så er det ikke okay ud. Jo, det synes jeg faktisk. Nå, ja. Så jeg kan lidt det hele. Det er også bare, hvad man går og hører derude, jo, når jeg finder lige påstand her. Ja, ja. Jeg tror mest, at det var tons, men det er rigtigt, når du lige siger det der med, der var en meget harmonisk dans på harmonien den dag. Ja. Det var gode sammen, må man sige. Ja, godt. Påstand nummer tre. Du har mange gode år i dig endnu, men når du stopper fodboldkarrieren, vil det være en drøm at vende hjem til Give som landbetjent. Ja, det gad jeg faktisk godt. Ja. Den har jeg ikke lige tænkt over. Nej. Det kan da godt ske, når den vej jeg skal gå. Jeg tænker bare, at du godt kunne lige sådan holde lidt styr på det hele. Og ja, ja. Men har du et lederjob her som anfører? Ja, men også i Give, der sker jo ikke super meget. Jo, så det er jo. Og du har vel tidligere været sheriffen i byen, har du ikke det? Nej, det nåede jeg ikke. Jeg var tidligere sted, men det kan da være, jeg skal vende tilbage en dag. Ja, jeg kan også godt forestille mig at køre rundt på en Max i Give. Ja, det nåede jeg heller ikke. Nej. Der var mor og far, de sagde, at jeg kunne tage cyklen. Du kører slet ikke knallert? Nej. Det måtte vi ikke. Det var cykel, sagde morfar. Ja. Så det var så nemt. Så røg du til Midtjylland, før du røg til Vejle? Ja. Ja. Så kørte morfar der? Ja. Okay. Så kørte de i stor stil. Ja. Glimrende. Det var de dårlige afleveringer herfra. Der var både nogle præcise og nogle skæve. Og vi fortsætter nu programmet med det, som vi kalder for Mændernes Allé. Mark Petersen, så er vi nået dertil i programmet, hvor du skal have bedt om at medbringe et klenodie. Så ja. Take it away. Hvad har du med til os? Ja, tak. Jamen, jeg henter lige noget. Øjeblik. Ned omklædningsrummet, eller? Du får lige lov at sidde lidt. Øjeblik, så er jeg.
så træder jeg lige tag nu kæmmer. Ja, det var da en god idé. Ja, jamen, vi ses. Yes, hej. Moin. Jeg ved aldrig, hvad han finder på, Mark Petersen. Kan du høre, han rumsterer derude? Hov, jeg fylder da hele, hele studiet. Hold da op. Skal jeg vise den med det samme? Ja, men jeg tror, vi skal have den lidt her bagover. Ja, ja, men altså, skal jeg sige, at han har set den med det samme? Ja, bare vise den rundt en gang. Jeg tror næsten, vi ser, hvad det handler om. Fordi det er simpelthen så smart, så slipper vi for at se på os. Er det ikke helt genialt? Jo. Kuk, kuk. Hov, vi skal lige have... Åh, for helvede. Og det er helt galt. Så. Det er meget... Holder du? Så sætter jeg den der på igen. Har du den med hjemmefra? Nej, det har jeg faktisk. Du lånede den af klubben. Jeg tænkte jo, at, at jeg ville have min medalje med fra sølvsæsonen. Ja. Men så så jo Tommy, han havde været så snu at tage den med. Ja. Garanteret kun for, at I ser mig. Så jeg har stjålet den herinde ved hejsen. Ja, okay. Fordi det er faktisk... jeg synes, det er... Det er en af de bedste fodbolddage, jeg har haft i min karriere. Ja. Jeg synes, det var helt, helt genialt. Skal vi ikke, bare lige så vi kan se dig, kunne jeg ikke sidde med den her? Jo, det kunne du godt. Så kan jeg prøve at vise lidt her, hvad vi har. Ja. Altså, det er jo Brøndby Stadion, efter den sidste kamp i sølvsæsonen. Og vi har selvfølgelig alle spillerne, men det, jeg synes, der er mest fantastisk, det er jo alle dem, der står oppe bagved. At vi fik fyldt den udebane del der så meget ud, som vi gjorde. Det var jo helt fantastisk. Man sagde jo, at man sagde jo, at det var første gang, at Brøndby Stadion havde åbnet det andet udbaneafsnit. Altså den ovenpå, bortset fra når FC København kom på besøg. Det siger jo næsten lidt om det flotte fremmøde. Ja, men det gør det. Og det var bare det, jeg kommer tilbage her til. Ja, så siger du stille igen. Og det er jo fuldstændig rigtigt, at det var jo helt magisk jo. Og Brøndby havde jo også en stor dag og skulle sige farvel til nogle store spillere, så de havde også fuldt hus. Men det er en stor dag i min karriere, og det er det, jeg har valgt at tage med i dag. Jamen, tak, Mark. Kan så du se mit papir, hvad vi skal vide, hvad vi skal til? Yes. Så står der med noget... Nederste linje. Ja. Gæt en sønderjysk legende. Oi. Her i quizzen Gæt en sønderjysk legende, så får min gæst op til 10 ledetråde til at gætte en spiller, der tidligere har båret sønderjysk trøjen i Superligaen. Og du må gætte en gang efter hver ledetråde. Og så skal du bare sige offside, hvis du ikke har noget bud, og hvis du svarer forkert, så tager jeg den næste og maksimalt et minut. Og det er jo noget med, at man behøver ikke have hele navnet rigtigt. Man kan bare sige enten efternavn eller fornavn rigtigt, ligesom Gartman, ikke? Ja, det, så kommer der mindre retssag ud af det, har vi jo set. Så ja. Jeg tror bare, jeg skal være den høje dommer, så vurdere, om det er tæt nok på. Nå, men jeg kan bare se, at Gartman står stadigvæk derovre. Det kan godt undre mig lidt. Ja, men han er vist røget ned fra pallen, så det er ikke så alvorligt. Det var mere, hvis han havde førstepladsen. Han er jo på 51 sekunder, ikke? Det er jo Søren Frederiksens 20 sekunder, du skal gå efter at slå. Men hvis jeg så ender på 52 sekunder, så tager jeg jo stadigvæk til Garda. Åh jo, men det er jo 1, 2, 3, der tæller. Den har vi behandlet nok i det lyseblå hjørne. Det kigger vi lige på. Vi ser, hvordan det går. Ellers skal tropper Absolutten & Company bare op igen. Det kan jeg ikke afvise. Nej. Godt. Ja. Er du klar? Ja. Så går vi i gang nu. Ja. Han er født den 28. juli 1979. Offside. Han har spillet 13 sæsoner i Superligaen. Offside. Han har optrådt for 4 forskellige Superliga-klubber. Offside. Han scorede sjældent mange mål, men i en sæson gik han amok med 13 sæsonkasser. Tommy Bækman. Han har spillet i Sønderjyske 2 omgange. Johan Absalonsen. Første gang han var i Sønderjyske lavede han 13 assists i en sæson. Offside. Han har et mellemnavn, der begynder med det samme bogstav som sit for- og efternavn. Offside. Han var kamprekordholder i Sønderjyske. Henrik Hansen. Oj, 38 sekunder. Ja, sådan. Ja, det er meget flot. Hvad siger du? 79? Er han alligevel 10 år eller nærmere, tror jeg ikke, eller hvad? Fylder 40 senere på året, simpelthen. Hold da op, mand. 39 sekunder. Ja. Det er Eholm, står også på 39. Skal vi se. Så vi runder ned til 38. Ja, du står 38. 50. Ja, runder vi bare ned. Det er da en flot tredjeplads. Ja, det kan godt leve med. Det var virkelig flot. Ja, hvad har du ellers? Der er ikke mange, du er blevet forkert på heller. Nej, det er også svært, når jeg ikke byder så mange gange. Ja, jeg mener, der røg noget offside i stedet for. Ja, det gør jeg. Men det hjalp jo. Vi nåede ned til 8'eren. Kamprekordholder i Sønderjyske. Han blev en overgang kaldt for Pirlo. Og han blev hyldet med en personlig legendetrøje. Ja.
Han blev kaldt Pirlo også. Ja, det var i den sæson 12-13, tror jeg, hvor han fodrede Evel for Hiddenson og Antipas og... Hvem var der? Han har så givet videre til Janus, for jeg synes også, han... Var det ikke Hansen, der kaldte Janus for Pirlo? Ej, ja. Nå, selve navnen? Ja. Ja, det skal jeg ikke kunne udelukke, det ved jeg ikke, men der var meget lige omkring en Henrik Pirlo Hansen engang. Flot. Og med det her mellemnavn, det er Henrik Hallenberg Hansen, noget af stil. Det hører vi sjældent. Pas. Ja, det må vi lige Wikipedia. Ja, jeg kalder ham for Villov. Villov? Ja. Ja, der er mange Villov og Villov og ja. Så videre. Det er svært. Dietmar, ved du, hvad det er? Ja, det er Vilsum. Mads Dietmar Vilsum, ja. Til jer, der ikke vidste det. Ja. Det er et flot navn. Ja, det må man sige. Ja. Har du med et mellemnavn? Ja. Nå, men det er ikke særligt. Det er Kærgaard. Okay, det har jeg læst et eller andet sted, når du siger det her. Så det er ikke ligesom Dietmar. Nej. Det gad jeg godt, det var. Jamen, det var det. Vi får opdateret tavlen derop, og tillykke med en forløbig tredjeplads. Tak skal du have. Skal vi se, om vi når en eller to, inden sæsonen er slut, se om du bliver på pallen, eller hvad du gør. Ja, men jeg slog Garde, det er det vigtigste. Ja, slog lillebror, ja. Eller plejesønnen, eller hvad det var. Ja, men det var det vigtigste. Glemmerne. Vi vender stærkt tilbage med det, som vi kalder for sønderjyske i bakspejlet. Så er det her, vi kigger lidt i historiebøgerne, og vi starter som altid med et par aktuelle fødselarer. Ja. Nu har vi jo haft Michael, ungdomsudviklingstræner Michael Meyerhoff nævnt nogle gange, som fyldte 29 år. Det går rygterne på. Ja, men en af mine personlige store helte, Ole Fogh Skuleson, ja. Fyldte 37 den 1. april. Ja. Det var før din tid. Ja, men jeg kan godt huske ham. Ja. Fin spiller. Ja. Så en af de helt runde her, Lars Søndergaard, den 5. april. Hvor gammel tror du, han bliver? En af de helt runde? Ja. Ej, det tør jeg næsten skyde på. 50? Det bliver han glad for. Jamen, det tænkte jeg nok. Ja. Så 60? 60, ja. Ja. Men det er altid gået for lavt. Ja, det kunne jeg så lige lære i før. Ja. ja, 5. april, Lars Søndergaard, 60 år. Og dagen efter den 6. april, en anden tidligere sønderjysketræner, Søren Kusk, han bliver 59. Ja. Det var lige de fødselar, vi havde lige nu her omkring udgivelsestidspunktet. Ja. Og så zoomer vi lidt ind på dig igen. Hvornår debuterede du i, det er ikke en quiz, det er bare, om du lige selv kan huske det, inden jeg fortæller dig det. Hvornår debuterede du i Superligaen? Altså dato, eller? Ja, eller hvis du kan kampen, så er jeg også ja, godt. Kampen kan jeg godt. Ja. Så det var mod sønderjyske. Ja. Vejle Stadion. Ja. 3-2 sejr ja. Til Vejle. I hånden for rødt kort. Kan du huske sådan cirka, hvornår det var? På sæsonen? Og... Ja, det var i forårssæsonen, og det var lige efter, at vi desværre fik fyret Ove Christensen. Så det har været... Jamen, har det været i april? Ja, det er faktisk... jeg tror, den dag, vi udgiver det her program, som 5. april, så er det faktisk din 10 års årsdag. Ja. 5. april 2009. Ja. Det betyder du i Superligaen. For Vejle, mod Sønderjyske, som du siger. 3-2 ja. På Vejle Stadion, fuldstændig korrekt. Den artikel, jeg har her, det er så selvfølgelig fra, eller det er fra Jyske Vestkysten, hvor det så er med vinkel på Sønderjyske. Den får jeg så ikke nævnt der, så vær lige inde og google dig. Ja. Så havde Vejlands Folkeblad jo lavet lidt omkring der i stedet for. De havde den her. Ja. Kan du huske det? Du fik krampe. Jamen, det kan jeg stadig huske. Ja. Det er da ikke forsvundet. Nej. Så det, er det evigt tilbagevendende ting, eller hvad? Altså, det døjer jeg i hvert fald med. Ja. Det skal jeg jo langt erkende. Ja, der står det, som de skriver det her, men det er ikke kun energien fra Mark Petersen, der er stor. Det samme er lægmusklerne. De er faktisk så store, at de kan være strømperne. Det kan krampe. Og Mark Petersen måtte udskiftes i anden halvleg. Og står der også, at du ellers havde forberedt dig med både saks og tape op til kampen? Ja, der blev arbejdet benhårdt, ja. Men vi har også stadig nogle strømper her, som vi bruger nu her i klubben, som jeg døjer lidt med. Så det slipper jeg nok ikke for. Det nej. Siger. Men hvad gør man ved det? Skal man, er det noget, man udvider med strømpen, og så syrer dem til? Ja, sådan, det prøver man jo, eller taper dem til. Eller, ja. Men altså sige, den der kamp, der kunne jeg forestille mig, der har været lidt ekstra nerver på, som har været med til at være lidt mere intens i hele kroppen. Har du andre skavanker i den kamp? Fordi det har jeg i hvert fald skrevet om heroppe. Det kan selvfølgelig være godt. Det er ikke under mig. Der står, at der var... står der 3 VB'er, der måtte melde forfald med et maveunde, og så står der, samme ondsindede virus havde ramt Jimmy Nielsen, Brian Priske og Mark Petersen, men de 3 kunne dog stille til kamp.
Jeg kan ikke huske det, nej. Men det kan sagtens være. Ja, det kan også være, det bare det, du sagde, for I skulle lyde endnu sværere, end det var, så man havde skruet forventningerne ned. Ja. Vejle havde ikke vundet i 17 kampe i træk. Det er rigtigt. Den kamp her. Men så kom Ole Svendesen til. Ole Svendesen og Lasse Christensen. Ja. To år. Ja. Og så vandt vi den kamp, og så tror jeg ikke, vi vandt meget mere efter den. Nej, okay. Det men der var det var en god debut at få i hvert fald. Ja, det var rigtig fint. Vi var lige ved at smide det hele. Var forhold 3-0, ender 3-2. Og så tror jeg, at Eholm fik rødt, ikke? Jo, og Sønden skulle beslutte for strafspark. En af Carsten Bro i hvert fald. Det skal han jo sige. Glimrende. Ja. En ny lille gratis tester. Hvornår scorede du dit første seniormål? Er vi godt nok i Sverige der? Ja, det kunne man forestille sig. Ja, det kunne man godt forestille sig. Min første kamp i Djurgården. Ja. Der var lige billedet af en ung Mark Petersen der først. Ja. Det er så lige der, hvor jeg har brændt chancen til 2-2. Er det det? Den frem. Havde du chancen til 2-2 ja. Også? Hold op, der kunne du også have noget af en debut. Ja, men det er fint, at du lige kan minde mig der. Ja. Igen. En reducering til 2-1. Kom du med? Ja. Trots at Djurgården endte har det samme overtag i andre halvleg, brød nyforværvet Mark Petersen lagets målnuller i det 67. minutten, da han holdt sig fremme efter en hørner. Flot svensk. Ja tak. Så det var en kopfball. det var fint. Altså, jeg tror svært, det var Peter Nyman, der lavede noget sidst på den. Ja, du havde nogle danske holdkammerater derovre. Ja, Peter Nyman og Kasper Jensen, målmand. Ja. Ja. Det var første seniormål, ja. Men den betyder ikke det store for dig, kan jeg se, i og med det endelige nederlag. Nej. Eller det ved jeg ikke. Det var mit første seniormål jo. Ja. Altså det skal jo siges, at jeg havde en træner i Vejle på et tidspunkt, der simpelthen sagde, at jeg var simpelthen så ringe til hit. Ja. Så han blev med at beholde mig hjemme. Og så kom jeg lige pludselig til Sverige, og så var jeg med fremme på et hjørnespark i den første kamp. Ja, det har du da... Så det gik jo meget godt. Det har du da fået lavet om på ja. Siden, ja. Hvornår scorede du dit første mål for Sønderjyske? Eller hvem var det mod? OB. Nej. Nej, så prøver jeg lige. Og det behøves ikke nødvendigvis at være Superligaen, jo. Nej. Bare sådan et gældende mål for Sønderjyske. Pokalturnering. Var det Vejgaard, eller? Ja. Var det den første? Ja, det er det, jeg har fundet frem til i hvert fald. Men så scorer jeg så i weekenden efter, eller? Jamen, det kan være, at vi kommer til det senere i programmet. Nå, okay. Ja. Sønderjyskes 2-1-mål blev jo sat ind af forsvarsspiller Mark Petersen, der mere og mere ligner en fast højre bak, som det jo spillede dengang. Ja. Satte målet op først, inden han Silas Ngarni afsted på kanten, inden han fandt en plads i midt i feltet, hvor han fint flugtede Zimbabwens indlæg i gassen. Ja, det var sgu godt mål. Var det det? Ja, det lyder jo flot, som det står ja, her. Ja, men det er du rammer den spotteren. Ja, det er glad for. Det var godt mål. Ja. Klasse, men du tog hul på den før, dit første mål i Superligaen. OB. Ja. 4 dage senere. Ja. Hvad kan du huske fra kampen? Kan du huske 4-0. Ja. 3-0 i pausen. Ja. Hvad for net af målene lavede du? 3-0. Det bedste i kampen. Klasse. Det er fuldstændig spot on. Ja. Den her. Og udover at I vandt 4-0, så kunne Sønderjyske-fansene også synge, vi ligger nummer 1. Ja. Det var i sølvsæsonen, hvor I allerede i slutningen af september var kommet godt afsted og på det her tidspunkt ligger nummer 1. Ja, det var en fin start. Ja. Må man sige. Så har lige fremhævet for at fastholde den gode stemning i studiet, så har jeg jo skrevet Mark Petersen et femtal ud af 6, ikke? Jo. Sikker i defensiven, og nu også med overskud til offensive aktioner, assist i Aarhus, mål i Vejgaard, assist og mål i Haderslev. Mark Petersen har meldt sin ankomst til Sønderjyske. Ja, det var en god uge den der. Ja, var det ikke det? Jo, det var det. Og der er længere smør om det hernede, men der fik du virkelig stemplet ind dengang i hvert fald. Ja. Godi. Så var der også et mål i Europa. Ja. Det kan du huske. Det kan jeg huske, for den overvejede jeg også, om jeg skulle have med som klenodie. Ja. Men det var lidt svært at finde frem. Kan du lige komme med faxene fra kampen? 1-1. Yes. Ja, score til 1-1. Hjemme mod? Lubin. Korrekt. Den har vi her. Ja. Ved du hvad, så er jeg faktisk inde og kigge lidt på den her kamp, ikke? Ja. Eller har du været så doven, du ikke har skrevet noget om deres holdopstilling eller noget? Nej, det har jeg ikke. Hvorfor har du ikke det? Jamen, det er fordi, der er ikke nogen, der kendte mig alligevel. Jamen, det siger du ikke. Ja. Men der er åbenbart ham i Milan nu, der laver basser. Ja, okay. Han spiller åbenbart den kamp. Nå, ja, det kan man bare se. Ja. Men det er jo
Det er jo svært, når man ikke gider at skrive modstanderen. Ja, det var nemlig lige at skrive dem, man kender jo. Ja. Hvad siger vi så? Jamen, vi siger, Sønderjyske-spillerne holdt I vandt jo dernede 2-1, og men så Zagreb Bilobin kommer foran 1-0 efter 20 minutter. Ja. Så står der, men Sønderjyske-spillerne holdt hovedet kolde. Der var ingen panik efter målet. Derfor var det også fortjent, at Mark Petersen hættede bolden i mål efter en god times spil. Han var billedet på Sønderjyskes store fight, og stod meget symbolisk med en bandage om hovedet efter kampen. Vi kan lige skimte det lidt her på. Ja, det var fint. På forsiden der. Og skal vi lige se, hvad vi har skrevet om der på i karaktererne herovre. Oi, Sønderjyskes bedste mand. Han scorede et flot hovedstødsmål til 1-1 og kom i vejen for en masse skud i forsvaret. Heroisk fight. Ja. Men nu har du vist mig to kampe her, hvor du giver 5-tal. Hvad har du givet alle de andre? Jamen det dykker bare ned med de der milepæler, så ikke, når du scorer din basser, så, ja, okay. Så får du nogle meget gode karakterer. Ja, det er rart at vide. Men udover det, så fremhæver vi jo din defensive skills. Ja, det var dejligt. Ja, ikke? Jo. Det var lige en tur ned af mindernes allé her. Ja, men det var fantastisk. Ej, det er nogle gode minder, også i forlængelse med det klenode, du selv havde med. Ja. Og Carl, han var også hård stadigvæk dengang, kan jeg se. Ja, det kan man godt se, at lige kommer der med en lille manke ovenpå, ja. Så det er alligevel nogle år siden, kan man regne ud. Den tager I selv. Ja, glemmer det. Vi stopper her, eller vi fortsætter med programmet med det, der hedder Han var bare god. Her i Han var bare god, så skal vi høre, hvem din bedste med- og modspiller i gennem karrieren har været, så lad os starte med din bedste medspiller. Ja, og jeg synes, den er lidt svær, fordi... Fordi man selv bliver upopulær, ikke? Nej, det er jeg sgu ligeglad med. Nå. Det er mere... Jeg kan ikke mindes, at jeg har mødt nogen... Jeg har ikke været på landsholdet ligesom nogen af de andre, og spillet sindssygt mange kampe i udlandet og bla bla bla. Mm. Så der er ikke sådan nogle kæmpe stjerner, som jeg kan fremhæve eller vil fremhæve. Mm. Så jeg havde tænkt mere på, at... Nogle af dem, der havde betydet meget for min karriere, som jeg synes har været vigtig for mig i det mål om at blive professionel fodboldspiller, det er, der har jeg lige tre. Der har jeg en Steffen Kielsen på Vejle, ja. Og jeg har en Jes Poulsen på Vejle, som i de der ungdomsår, hvor jeg kom op i truppen, tog sig af mig, men også ligesom viste mig, at der var ingen genvej, hvis man ville frem i verden. Mm. Det var hårdt arbejde, og det... Det var de garant for, de så. Ja. Og så havde jeg en holdkammerat i Randers, som hedder Søren Jensen, som lærte mig at blive endnu bedre til at forsvare. Ja. Og det var meget simpelt, men det, han fortalte mig, det har gavnet mig rigtig meget. Ja. Så de tre vil jeg nævne. Jamen det er en fin præmis for programmet, synes jeg. Tak for det. Men jeg lige googlede dig. Jeg prøvede lige for at se, jeg var lige i tvivl, om du havde nogle ungdomslandskampe. Du står alligevel inde i DBU-system, så jeg med. Har du været udtaget til et eller andet? Jamen jeg har været udtaget til noget samling i Vildbjerg en enkelt gang. Okay. Det var ikke god nok til. Nej, men trods alt har du været i søgelyset, så... Ja, det ved jeg ikke. Jeg tror, de mangler en mand den dag. Ja, det kan godt være. Nå, bedste modspiller, den du stod overfor. Og det synes jeg også er svært. Men jeg har valgt at se på, hvem jeg synes, der har haft mest betydning for det hold, vi spiller mod. Mm. Og der synes jeg, at Thomas Delaney i FCK, han var helt fantastisk, synes jeg. Mm. Han kunne rigtig mange ting, og var en trussel i feltet, og kunne forsvare og kunne fight, og jeg kunne spille fodbold også, og han betød bare så meget for det FCK-hold, kunne man mærke, og kunne man også se efterfølgende. Ja. Så det er ham, jeg går med. Ja, og man må sige, at han har da i den grad også gjort fin karriere, efter han så forlod Superligaen. Ikke? Det må man sige. Det viser måske også, hvilket niveau han har været fra. Han lige var fra et niveau eller to over de andre i Superligaen. Jeg synes, han var dygtig. Ja. Rigtig, rigtig dygtig. Super. Et par fine valg. Tak. Så lukker vi ned for, han var bare god, og så skal vi videre til det, alle sammen I har ventet på, nemlig spørgsmål fra fansene. Excuse me. Vi har efterlyst spørgsmål til Mark Petersen ude på Twitter, Facebook og Instagram, og der er kommet rigtig mange spørgsmål den her gang, og stor tak for, at I gider at lege med derude. Der er en præmie til det bedste spørgsmål, og det er en flot en af slagsen. Lige se, om man kan komme herover. Ja. Vi har godt nok udlovet den her tidligere program, men hun vil hellere have nogle autografer på og et hasteklæde, så det imødekommer vi, fordi hun kommer ikke lige på Sydbank Park og selv gå hente den.
Jeg vil lige sige, at min præmis for at vinde den her, det er, at man selv kommer og henter den her i, på, i Haderslev Idrætscenter eller Sydbank Park. For den er umulig at sende. Men en flot Danmarkskort med Sønderjyske logo. Ja. Som vi har fået af vores klub, Sønderjyske Podcasten, til at udlåge den. Og I har fået sat autografer på alle mand. Yes. Men det bliver jeg selv henter til vinderen. Alternativt, så sender jeg så gerne et... et flag med nogle autografer på, hvis det er den skal med post, men vi håber selvfølgelig, at vi kommer på Sydbank Park og det er for hent, men selvfølgelig også at støtte godt op om drengene derude til de kommende vigtige hjemmekampe. Så er præmissen for den her lille konkurrence, det her lille spørgehjørn klar i hvert fald. Du skal udvælge det bedste spørgsmål af de her 5-6 spørgsmål, som jeg har taget med her. Ja, bring it on. Yes. Berit Ravn, som jeg ikke er i familie med, ja. Spørg på Facebook. Hvad betyder dine tatoveringer på armen? Jamen, den ene arm, det er jo det er bare sådan noget viking-tema, jeg kører. Ja. Så det betyder ikke det store. Nej. Og på den anden arm, der har jeg mine børn. Mm. Og så et par læber fra min kone. Ja. Så det betyder lidt mere. Ja. Ja. Jeg tror, du var Holger Danske, du havde på armen. Nej, det er den dog ikke. Det er en viking. Det er bare vikinger. Ja. Og børn, er det deres navne, eller er det nogle... Det er navn. Yes. Godt. Så fik vi svar på det. Ja. Heidi Hansen Petersen spørger, og det er jo lidt tilbage til det, vi snakker om tidligere. Har du overvejet en karriere som lægmodel? nej, det har jeg ikke. Og jeg tror heller ikke, jeg kommer til det. Nej, men de er store og flotte, som vi kom ind på tidligere i programmet. Det er jeg glad for, at du synes. Det synes jeg ikke, hun sagde noget om. Men, nej, det står for egen regning. Så. Ja, så, men det er jeg glad for, at du synes. Ja, godt. Jan Duborg på Facebook. Kan du stå på skøjter? For jeg kunne godt se dig som en bak på hockeyholdet med din hårdhed. Ja, skøjter kan jeg ikke stå på. Altså, jeg tror sgu aldrig, jeg har prøvet det faktisk. Nej. Men jeg gad godt. Ja. Også på hockeyhold. Det kunne være, at der sad nogen ude i hockeyhold, der lige tænkte, om det kunne være sjovt at få nogle fodboldspillere forbi, smidt på skøjter. Ja, men... De er jo godt beskyttet derude også, så det gør ikke ondt, når man falder på halen. Nej. Så det kan vi også godt gøre, uden at skulle være bange for, at I bliver skadet. Jamen, det kunne vi jo godt prøve. Det kan også være, at hvis glænden ikke gider bruge mig med, så kan bruges derude. Ja. Altså så... Selvom de er godt kørende lige for tiden. Det må man sige. Ja. Men jamen, de har heller ikke dem der mere, der løber ind på banen, når der er slåskamp, vel? Nej, det kan... Jeg kunne da godt se dig selv i en rolle. Der kunne det være meget sjovt. Ja, der har ellers været nogle legendariske spillere gennem tiden. Ja. Godt, det næste den er kort. Det er Thomas Søndergaard, der spørger på Facebook, som et af livets store spørgsmål. Han skriver, ananas på pizza, yay eller nej? Ja, hvis der er nok kød, så er ananas okay. Okay. Så er det jo fyldt ved siden af, men der skal være kød på. Ja, men det er ikke sådan, du lader pizzaen være, hvis der er ananas? Nej, så ryger det med. Det ryger med i svingt. Yes. Så er det Jakob Antonsen, så jeg vil bare give den kredit, som han spørger hver eneste gang, og det er altid nogle meget kreative spørgsmål, så den... Det kan vi godt lide. Ja, det kan vi altså. Han siger, hey Mark, nu hvor I lige har været på Bridgewalk-teambuilding og virker som en gruppe med et stærkt sammenhold, så kunne jeg godt tænke mig at vide, hvem du fra truppen-staben helst ville sidde fast med øverst i et pariserhjul. Ja. Og find som spørgsmål. Nej, jeg synes, det er genialt. Altså, må jeg vælge mere end en? Siger den om det? Må jeg kun vælge en, eller må jeg vælge flere? Ja, men lad os bare komme et par stykker. Eller fordi tre. At, kan der ikke sidde fire i sådan en pariserhjul? Jo, det tænker jeg. Ja. Og jeg skal jo selv være der, ikke? Og hvis den sidder fast deroppe, og jeg ikke ved, hvor længe vi kommer til at sidde der, så har jeg et hold, jeg vil, gerne vil sidde med der. Ja. Og det er Mads Willesum. Ja. Og Grego. Ja. Og Søren Frederiksen. Okay. Fordi... jeg tror ikke, vi kommer til at kede os. Nej. Jeg tror faktisk ikke, det vil gøre os noget, at vi sidder fast deroppe. Så det er dem, der lige der kører en vildeste omgang pingpong med, når man sidder sådan et sted? Altså sådan en som Søren, han er jo genial til at finde på nogle lege, ja. Når man er fanget i et eller andet der. Ja. Og Grego, på sin egen måde, er han jo en skøn fyr sammen med. Og så mig og Willo, vi kan sidde og sige en masse dumme ting, tænker jeg. Ja. Så hvis der sidder nogen derude fra Legoland, hvor jeg ved, der er et pariserhjul, og som gerne vil have fire Superliga-spillere op i det der lille pariserhjul ude i Dubloland der, og jeg lige må få et sådan en lille GoPro-kamera med, ikke? Så kunne det godt være, at vi overvejer at sige ja til den. Ja, det synes jeg. Og så lidt drikke meget, så er den helt god. Ja, ja. Glimrende. Så der en, der hedder John Hinskavl, der har skrevet, er det rigtigt, at du deler et stykke råt kød med din hund, inden du kører til kamp? Og hvad giver det der på banen at spise råt kød? Og det var John Hinskavl. Ja.
Ja, det er også fint. Ja, det gør vi dog ikke. Vi deler ikke mad, mig og hunden, men det kunne da altid være hyggeligt. Ja. Det er ikke det, du æder for at blive klar til kamp. Nej, jeg vil ikke sige, hvad jeg bliver spurgt om sidst. Og hvad giver det? Og hvad giver det på banen at spise råt kød? Ja, men det giver da en masse. Det giver noget proteiner jo. Ja. Så det bliver vi gerne ved med. Hvad hedder din hund? Den hedder Mexis. Mexis? Ja. Ja, godt. Ja, men det ved jeg ikke. Han er ved at være gammel nu. Han er 10 år. Og jeg ville faktisk have som til at hedde Cannavaro. Ja. Men jeg synes, det blev lidt langt at råbe, altså når man skulle kalde på ham. Ja, det er rigtigt. Og så gik jeg åbenbart i den fuldstændig modsatte boldgade, og så tog Mexis. Ja. Så sådan det. Ja. Men så kan man så sige, selvom det selvfølgelig er vemodigt at snakke om, at så når din hund den går bort om nogle år, har du så også tænkt over, hvad den nye hund så skal hedde? Ingenting, for jeg skal ikke have nogen. Skal du ikke det? Nej, det skal jeg ikke. Nok er gang i den. Jeg har med de tre unger, jeg har, så... Og Gardenman også, hvis og jeg... Gardenman, så... Så luft hunden en gang imellem, det er mere besvær, end det er hygge. Ja, okay. Godt. Men det, vi håber, at den får det godt. Jamen, det gør den. Den har det rigtig godt. Den får lov at lægge i sofaen alt muligt. Vimmerne. Hvad for en af de her spørgsmål var det bedst? Var det den om dine tatoveringer? Var det karrieren som lægmodel? Jan Duborg, som jeg har dig til at stå på skøjter? Thomas Søndergaard med ananas? Jakob Antonsen med Paris i julet? Eller John Henskavl? Og noget råt kød? Ja. Jamen altså, jeg synes, det er et rigtig fint spørgsmål. Ja, det må man sige. Og men... der er mange flere derude. Det er næsten, jeg sidder næsten og skammer mig væk og kan tage flere med. Det kan være, at vi næsten skal lave et andet program, hvor vi kan udvide lidt spørgsmål special, ikke? Fordi vi er på den gode side af 20, og I er dygtige og kreative derude, ikke? Og mange spørgsmål er jo en, hvor de måske ikke ligger i den her, det her måske en mere kulørte karakter, så er også nogen, der som synes spørger ind med, hvordan det er ved at anføre, og ens karriere generelt, og hvad man skal lave efter karrieren, og sådan. Det er faktisk vældig spændende spørgsmål, men ja. Vi skal jo sætte snittet et eller andet sted, så det bliver de 5-6 spørgsmål her, så hvem tænker du, der skal løbe med? Jeg kan godt lide den der fantasi... hvor man tænker helt ud af boksen og kommer med et spørgsmål om Paris og jul. Ja. Det synes jeg er genialt. Så jeg tror, jeg går på Jakob Antonsen. Jakob Antonsen, hvis du har plads til mere sønderjysk merchandise, jeg tror, det er anden eller tredje gang, du vinder her. Så, er det det? Ja. Det skal du ikke skamme over. Man skal også belønnes for at stille gode spørgsmål. Ja, spørgsmål. Men der er også mange andre gode, men jeg kan bare godt lide, når man er helt derude. Prøv at høre, det er et svar til, hvis FCK vinder mesterskabet 2-3 år sæsoner i træk. Det er også okay, det kan man ikke sige, og så sætter en anden, der skal. Hvis det er det bedste spørgsmål, så er det den, der skal vinde. Jeg synes, det er fortjent for stor kreativitet derude. Og det er det nemlig. Vi sidder og hygger og griner over spørgsmål, og får måske en dag en tur i Paris i jul i Legoland. Ja, det kunne være fint. Ja. Glimrende. Det var alt, hvad vi havde til jer i det her program. Vi plejer også at have en Instagram-afdeling, men den er lige aflyst den her gang. Hvorfor den er? Jamen, det er jo tids, fordi det vælter jo ikke ind med billederne, og sådan det beder jeg spiller om at gå og tage billeder. Men er det gratis bare at lade være med at gøre, som du siger? Eller? Nej, for han har sendt lidt til mig. Han har sendt lidt? Ja, det har han. Okay. Han har også, vi har faktisk et billede af ham. Gå ind og kig ind på Sønderjyske Fodbold ind på Instagram. Vi kan også se, Søren han står også med den her nede i omklædningsrummet. Den kunne også godt have gået an. Men jeg synes bare lige, der skulle ske noget fornyelse, og det var, at vi kørte den uden Instagram i dag, fordi man skal lige revurdere sit program nogle gange og sige, at det er måske en af de blogge i programmet, jeg ikke synes, der spiller 100% godt. Ja. Også når man skal gå og trække det ud, ikke også? Jo, det gider ikke rigtig sådan noget. Så det betyder ikke, at der ikke er aktivitet derinde. Faktisk lige inden du kom i studiet, har vi lagt en ud med dagens vinderhold over fra fodboldbanen. Ja. Der var du der i øvrigt med. Jo, der var jeg med igen, ja. Ja. Det er rigtigt. I en intern fireholdsturnering. Hvor du vandt sammen med nogen, 6-7 andre holdkammerater. Som du ikke kender, eller? Jo, men kan lige huske mig her. Jeg kan da huske Mpindi og Peter Christiansen, Steffen Svendingsen. Steffen Gardenman. Jo, der var han igen. Og nu bliver det pinligt for nu. Danny var også med. Ja. Rønger vi på nu? Jamen, det var tæt på at være dem. Marco Rojas? Ja. Var det ikke den sidste? Så var det dig. Og så Milic på kassen. Ja, præcis. Ingen glemt. Men det kan man jo selv se derinde, i stedet for at vi skal sidde og hive den frem, så følg med ind på Instagram på Sønderjysk Fodbold, hvor vi jævnligt lægger nogle ting op fra livet i klubben. Vi lukker det lyseblå hjørne ned for i dag. Mark Peters, tusind tak, fordi du gad at kigge forbi. Selv tak. Glimrende. Det var hyggeligt. Vi ses forhåbentlig i Vejle på søndag. Det vil være dejligt med lige så flot opbakning som den seneste kamp deroppe. Ja, det var voldsomt. Ja. Det var flot. Det kunne være flot med en lyseblå mur deroppe igen. Så vi ses forhåbentlig på søndag. Tak fordi I så med. Kæmpe morgen herfra. Morgen.